Hej alle sammen. Velkommen til den her video. Det er min første sådan, video, som ikke er en short. Og i dag så skal vi spille Fortnite her til. Så lad os bare begynde. Nå. Men herover der har vi min bedste ven. Og herover der har vi min bror. Og vi skal sådan fight lidt i dag. Lad os bare gå i gang. Nå. Drenge, spiller vi uden healing eller ej? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Men spiller vi med healing eller ikke? Okay. Nå. Men kan jeg ikke høre min bedste ven eller min bror, så det gør jeg det svært at man hører mig. Men det er også fint. Og jeg har jo, det er jo faktisk nyt, at jeg spiller Fortnite, for det har jeg jo ikke prøvet endnu. Og inden jeg lige begynder, så, altså, jeg ved ikke om I vil synes, jeg er god, men altså, jeg synes, okay, jeg er okay. Jeg er okay, jeg ved ikke, hvad I vil synes. I kommer til at se den. Samuel, du er allerede nede. Har du bare taget ingen våben med dig? Jeg tænker, at man kan også se, at hans navn er det der. Jeg kan også se, at det står sådan. Jeg er ikke så god lige nu. Jeg er lige kommet på. Må jeg sige det, så er det okay. Nej. Nå. Ja. Hvem vil have nogle smæk? Smæk der er dem med at være ny på kanalen, så må I gerne lige gå ned og subscribe til den.
Ej. Nå. Men jeg tror, hvis... Hvad er det? På den her video, hvis I vil se noget mere Fortnite, så bare skriv ned i kommentarerne. Og I må meget gerne hoppe ned og like og subscribe. Det vil... Ja. Husk at subscribe og like. Det vil hjælpe rigtig meget. Men det var ellers bare det. Hej.